get your motherfucking hands up. Fem ekstra liv, vi tilbage fra det døde. Så høj som det på gadeplan kan blive. Kan du fatte det her, Lester, min mand? Yeah. Det er det gode liv, det går over min forstand. Og vi er verdens bedste bande. Langt over hate, som Afrika bombarder, da han brød med The Spades. Fire elementer, lad det femte være knowledge. Det er svært at være forbillede som The Alcoholics. Jeg ved, at livet det er tough, man, tro mig. Som med tider nede, så man kan se det som en god der. Jeg har din ryg, jo, hele crewet dækker dig. Hvad vil du have, ren kærlighed som metervare? Giv mig bare alt, hvad hjertet det kan trække. Spytter den her rap, som var det sidste i rækken. Vi har høstet alt, hvad vi kunne så. Lester løber hurtigt med de håndjern på. Kan du huske alle de gange, vi har klaret den? Fordi vi jo er smart. Jo, og fordi at vi kan nappe dem. Vores lod i livet ligesom byens radio. Fem ekstra liv med en svamp ligesom Mario. Fem ekstra liv, vi tilbage fra det døde. Vi det real fra det hårde til det bløde. Fem ekstra liv, vi tilbage fra det døde. Vi får erstatning i stedet for en bøde. Sliber min sabel på asfalten, bil på to hjul. Sandal surfer hele vejen hen til Jake Duke. Get your motherfucking hands up, volume 3 på frekvensen. Yo, gå ind på sortstue.org og hent. For stue crewet er tilbage, hvem havde regnet med det? Genopstår oftere end den falske profet. Kunne ikke finde en knæ og hænge raped hun på, du ved. Vil stadig klage, for nu er staten en gang til. For at have siddet på gaden Amager 2009. For når de tager mig, og jeg slet ikke kan rive mig fri, må de betale ved kasse 1, og det koster en mil. Tak til Rusk for god stil, skylder dem et smil. Anti-K siger gif som et tider. Det kommer også fra en mand, der står op og skider. Vi kan, når vi gider, det mixtape-stilen. Man kan ikke købe den, så download filen. Øverst på plakaten, det er perfekt. Tag mig væk. Fingeren til staten, Jake Duke og Anti-Kick. Leverer stadig væk god pis til din hæk. Alt imens deres hud bliver fyldt ud med blik. Jake Duke producerer det sygt insisterende. I arbejdskollektivet er der langt mellem ferierne. Knokler, og det er ikke bare sporadisk. Man of the people, giv mig mit fix. Af 10 år gammel PC Cubase sample mix. Og 120% yeah. Fyldt harddisk. Motherfucking harddisk. Kill this track, Lester, man. Fem ekstra liv, vi tilbage fra det døde. Tilbage.